Hej, tvilling! Så blev det juni måned, og du er sikkert rigtig spændt på, hvad universet har at fortælle dig. Inden vi går i gang, så vil jeg lige sige, at det her det jo selvfølgelig er en generel læsning. Så ønsker du budskaber direkte til dig, så skal du altså booke en privat læsning. Når det så er sagt, så gælder den her video for alle tvillinger, som sol, måne og ascendanttegn. Jeg vil anbefale, at du ser både din ascendant og dit månetegn, fordi i nogle måneder, der vil de altså resonere mere til dig. Når det så er sagt, så lad os komme i gang. Der er jo meget på tegnebrættet for dig, kære tvilling. Det første kort, du har fået, det er fem bæger. Og fem bæger, det handler om at være skuffet. Der er noget, der ikke gik, som du forventede, eller også har du... Eller også er du bare ked af det, uden at have nogen grund til at være ked af det. Vi har de tre bæger, og som du kan se her, så er heksen dybt frustreret over, at de her tre bæger, de er væltet. Så hvad er det, der ikke er gået så godt i dit liv, synes du? Fordi altså, du skal jo bare vente om, og så kan du se, der står to fulde bæger lige bag ved dig. Så tingene er ikke helt, som de udgiver sig for at være rent mentalt op i dit hoved. Men fordi du er altså du er dybt ulykkelig over noget. Så måske handler det om, at du har stilet efter et 12-tal, og måske du... Du kun har fået 10. Det kan være, at et arbejdsprojekt ikke er gået, som du havde regnet med. Ikke at det ikke er gået godt, men du har ikke fået det ud af det. Du har ikke fået den respons, som du havde håbet på. Hvorom alting er, sidder du i hvert fald nu nede ved stranden og er dybt frustreret, fordi at de her tre bæger, de er væltet, og du ser ikke de muligheder, som der er lige bag ved dig. Så mit gode råd til dig er, det er at trække lige vejret og lad være med at piske en stemning op, selvom det nogle gange er det nemmeste at gøre. Så træk lige vejret og så sig, hvad tænker jeg helt klart? Måske jeg lige skal gå i seng og sove på det og se, om tingene ikke ændrer sig i morgen, når jeg står op, at situationen ikke er så slem. Fordi fem bæger handler om at græde over spildt mælk. Så der er altså et eller andet, du er ulykkelig over, som mest handler om dine tanker omkring hele den her proces. Når det så er sagt, så har du fået fem stave. Og fem stave handler altså om en krise i form af noget kommunikation. Vi har fem hekse på det her kort, og de er altså op at tottes. De er uenige, og de kan slet ikke nå til enighed om noget som helst. Og de lægger ikke engang mærke til, at lige om lidt så bobler de her, den her trylledrik, den bobler over og eksploderer. Så hvad er det, du holder inde med? Er det en konflikt i familien, i vennekredsen? Er det en konflikt inde i dig? Eller hvor er det konflikt er henne? Fordi der er altså noget, som ikke går, som du havde håbet. Måske handler det i virkeligheden om den her situation, at der er noget uenighed i vennekredsen, og der er du bare... Det går der virkelig, virkelig på, men det er slet ikke så slemt, som det føles inde i dit hoved. Når det så er sagt, så har du fået Ace of Cups. Bærernes S, som er det mest lækre kort. Bærernes S kommer ikke bare med kærlighed og kildevand, skulle jeg til at sige. Kommer også med en ny begyndelse. Så der kommer altså til at ske noget nyt for dig i juni måned. Vi har turtelduerne heroppe i baggrunden, som flyver fra træerne af. Så hvad...
For dig, der er single, må du hellere holde øjnene for åbne for kærligheden, fordi den vil med al sandsynlighed komme her i juni måned. For andre, der er du rent, hvad hedder det, mindsetet, altså din hjerne, den fungerer bare bedre, end den plejer at gøre. Vi har hele det her, den her røgsky omkring hatten, så der er rigtig mange positive tanker i gemente i dit univers i juni måned. Vi har også den her trylledrik, som står og er klar til at blive givet til din livs udkårne eller til din business partner in crime, eller hvad man kalder det. Men der er i hvert fald glæde på tegnebrættet, og tingene begynder ligesom at blomstre for dig i forhold til den her konflikt, og i forhold til den her sorg, som du gennemgår i juni måned, så vil tingene altså lykkes for dig. Så tør dine øjne og ved, at alt det, alt skal altså nok gå. Det næste kort, du har fået, det er Queen of Cups. Og Queen of Cups, hun kommer med hendes muslingeskal fuld med vand. Og vand, det er følelser, positive følelser. Oven i købet, så bærer hun et barn i maven. Så måske du er gravid. Det er helt klart et kærlighedskort, særligt sammen med S'et. Og S'et, det er jo apropos en ny begyndelse. Så muligvis står du og skal føde dit barn. Det kan altså også være, at du lige har mødt din udkårne, fordi vi har de to palmer. To, det er tegn på tosomhed at være et par. Vi har fiskene hernede, som symboliserer alle de her positive mennesker, som der er i dit liv, som byder ind med nogle gode ting, dine venner, din familie. Vi har også delfinerne herude i baggrunden, som svømmer rundt. Og delfiner er jo et af de gladeste dyr i verden, det siges der i hvert fald. Man kan sige, at gå fra, at tingene er sådan lidt håbløst, og det er lidt svært at se sig igennem tingene, så begynder det altså at lysne. Er du single, så er det altså måneden, hvor kærligheden den begynder at lysne for dig. Men du er nødt til at lægge en ny strategi. Du er nødt til at lægge en ny plan for, hvordan dit liv ligesom skal udrettes. Hvis ikke du skal fortsætte med at være i den her situation, så er du ligesom nødt til at sadle om og tænke anderledes. Hvordan gør du det, og hvordan kommer du derhen, hvor du gerne vil, og hvordan laver du den her strategi, så du kan komme derhen? Det gør du ved at tage lederskab over dit eget liv. Det gør du ved at stille dig på bagbenene og få sagt fra over for de mennesker, som der mener, du ikke har ret. Ved at tage lederskab og sige det, som der er heroppe i dit hoved. Få det sagt højt. Det sidste kort, jeg har trukket til dig, er hvilken krystal, som kan hjælpe dig igennem juni måned, hvis det er sådan, tingene bliver lidt træls. Hvor du kan finde din styrke, og du har fået rav. Og rav, det er giv det til Gud eller universet. Tag en dyb indånding. Når du puster ud, skal du slippe denne situation og give den til Gud, som vil hjælpe dig med healing og med svar. Apropos de fem bærer. Tvilling, hvor var det fantastisk at trække kort på dig. Jeg håber, du får en helt igennem fantastisk juni måned. Der er ikke nogen, der fortjener det så meget som dig. Og har du brug for at få uddybet nogle ting i dit liv, så tøv ikke med at gribe telefonen og ringe til mig, eller smid mig en besked, så finder vi en tid til dig.
Ellers tak for alle dine søde kommentarer. Jeg elsker at få at læse dine beskeder, også selvom jeg ikke altid når at få svaret på dem, men jeg vil gerne takke for dem alligevel. Kryds fingre for mig og mine studiekammerater, fordi den 28. juni, der går vi altså op til eksamen. Så forvent også, at juli måneds læsning, den bliver med al sandsynlighed trukket senere, netop på grund af min eksamen. Når det så er sagt, så vil jeg bare sige rigtig god juni. Vi ses i juli måned. Hej!